og så går de stå. Nu er de kommet til på plads dernede. Nu skal jeg forsvare. Der kommer Christian Poulsen alligevel. Og det er altså meget godt hug, for det er en meget svær vinkel, han får skudt fra det her, så ovenikøbet med det yderste ben, venstre benet. Det er måske det, der kommer bag på Martin Lars Jensen. Der er det hurtige bandespil der med Jensen. Rykker fri. Og hukker. 9. sæson på. Så er det åbent i højre side, end Bisgaard er rykket derude. Godt med, at Bisgaard det der. Og så er der åben mål derinde. Og der er fløjtet for inden. Nej. Vi ser ud til, det er anerkendt. Målscorer Tony Jønsson. Og det er rigtig godt lavet af Bisgaard, som jo ellers ikke har spillet nogen overvældende store kamp, men det kan så være vendepunktet for ham. Ja, han så unægtelig offside ud, vil jeg nok sige. Ja, nu vil det godt lige, hvis jeg kunne se den igen. Det er rigtigt. Det er dårligt anerkendt. Den var... Så Zuma. Og det er stadig 3-0. Han får altså meget tid derinde til at tænde den med brystet, men det er altså en lækker detalje. Det er fantastisk lavet, men det, nu ligner det et sammenbrud. Det er et helt tåbeligt boldtab dernede, som bare bliver straffet. Nå, det ser skidt ud. God brystsæmling og meget, meget cool sat ind. Elegant lavet. Så er det Bisgaard. Jensen, Bisgaard. Og så skal den være der. Og det er den også. Det tog 10-12 sekunder fra bolden var erobret, og til Bisgaard fik afsluttet og scorer sit 5. sæsonmål. Det første siden december måned. Ej, forrygende kontraangreb. Fra fronten ned mod forsvaret kommer op i fart, så er han utrolig svær at stå op. Vi har ikke set meget til det over på højrekanten i denne kamp fra hans vedkommende. Ej, vi har set alt for lidt til det faktisk. Ja. Men jeg synes, han har kompenseret lidt for det i anden halvleg med en god aflevering ved det andet mål. Og så selv lave det her flotte mål, som man jo begyndte at snakke en del om. Jeg synes egentlig, de sidder der faktisk rimeligt allerede. Strøl, han har fortjent at score på den der. Det blev stedet Zuma, men den havde han altså fortjent selv at score på. Et pragtmål, vil jeg kalde det. Ja, et perlemål. Selv hvis det var gået ind direkte fra Sommerstrøms side. Nogle helt vidunderlige tekniske detaljer, der går forud på det der. Men typisk Zuma, at han er derinde. Det var han også i søndags, da Christian Poulsen fyrede af på distancen. Så tager han kontraren. Fantastisk detalje for Røl. Der ser vi den sværeste del af det. Det er den tæmling der. Og så den der lille dribling der. Så lige på ekstra træk rundt, inden vi så får trykket af. Ja, der skylder han altså Røl. Og det kan blive mere og mere efterhånden, som banerne bliver bedre. For det spil, FC København spiller, det er jo, vil jeg sige, næsten afhængig af, at det er en ordentlig bane. Parken er faktisk efter årstiden i ganske udmærket stand. Han er ikke tung og blød. Her er Zuma. Og der, Bisgaard. Åha, så begynder det at ligne en grimme dag. Ja. Ja. 0-6. Ja, det står på sit andet mål. Det er en frygtelig øvelse til at løbe ind i. Det der, det er i hvert fald godt sparket ind, det er helt sikkert.